Kære republikanere, tak fordi det går ud fra en flest af jer. Tak fordi I har inviteret mig, og der er kommet så mange her ind på det meget. Det er jo dejligt at blive inviteret et sted hen, hvor man ved, at publikum i lille udstrækning deler ens meninger og holdninger. Det har jeg været vant til i de seneste 7 år, har jeg turneret land og rige rundt med et foredrag om kvinder og menneskehandel, baseret på en bog, skrevet, der hedder Solgt til Sex, og en dokumentarfilm. Og det er som regel altid kvinder, der inviterer mig til at komme og holde et foredrag, så jeg er altid velkommen, og det er med åbne arme. Jeg bliver modtaget rundt omkring. Deres mænd kan de ikke få menneskelige foredrag. Det er lidt underligt. Jeg har oplevet det modsatte her, efter jeg skrev, det koster en kongerig, så er jeg ikke så velkommen rundt omkring kvinder. Jeg er i de kredse, jeg normalt kommer, men jeg blev ikke modtaget med åbne arme rundt omkring. Det er vist synd at sige. Jeg fik en anden invitation her for nylig. Jeg blev inviteret med i et DR2-program med et underligt navn, Gadens Parlamentlederne. Underligt navn, synes jeg, fordi det er et debatprogram, der gerne vil tages seriøst. Det blev sendt på Kanal Klog, og det har en tidligere skatteminister og lurer mig længere ret som tidligere SF'er som programvært. Den hedder Thor Petersen. Alligevel har man valgt at kalde programmet Gadens Parlament et begreb, man normalt tager en vis afstand fra. Et begreb, man forbinder med pøbel, højtråbende plebejer med knyttede næver, ølbøvsende bodega-gæster med løsninger på det meste, og taxachauffører med mere styr på politik og fodbold end statsministeren og landstræneren til sammen. En uindtaget gruppe, men med et fælles kendetegn. Man er i opposition til det etablerede, og især den højtstå kunstnere på livsvejen ydelse, akademikere og smagsdommere. Til gengæld er man ikke bleg for at se lidt op til typer, til spekulanter og skattesnydere, typer som Kurt Thorsen og Claus Riskær. Det kan godt være, at det er kriminelt, det de går og laver af ræsonnementer, men det er sgu smart, og det er kun bankerne, det går ud over, så respekt for dem. Det var den 16. april, da dronningen havde fødselsdag. Hendes 73. 20. af slagsen, og den 41. 20. gang hun kunne fejre den som regent og statsoverhoved for Danmark. I den anledning havde det frække debatprogram og det frække navn frækt inviteret til debat under overskriften Skal vi afskaffe kongehuset? Programmet blev sendt fra Rådhuset i Odense, og for at få svar på aftenens spørgsmål var samlet en del af gæster. Gæster med meninger og holdninger, autentiske mennesker. På programmets hjemmeside understreget på følgende måde. Gadens Parlament er danskernes eget debatprogram. Det er programmet, hvor programmets vært Thor Petersen giver mikrofonen til de danskere, vi sjældent hører i den offentlige debat. Hver uge slår vi os ned i et nyt sted i Danmark for at debattere tidens mest omtalte emner. Det, som optager og berører os alle sammen mest. Vi inviterer ikke politikere og andre professionelle debattører. Vi inviterer derimod dig til at deltage i programmet for at blande dig i debatten. Tilrettelæggerne på programmet bliver åbenbart med en lille smule i tvivl om de der almindelige danskere nu kunne køre hele programmet igennem på de præmisser. Derfor havde man i strid mod konceptet indforskrevet et par folk med holdninger og meninger om emnet. Vi var 5. En lokal arrangør af en blomsterfestival, en banebryggeriets marketingchef, en repræsentant for den demokratiske grundlovsbevægelse, en række journalist fra BT og DR-program, Royalisterne og undersøgerne. Vi var på øvrigt de eneste gæster, der inden programmet blev udstyret med sådan en klipsmikrofon og briefet om, hvad der var, der skulle foregå. Til gengæld fik vi ikke lov til at sige ret meget under selve programmet. Thor Møger, han lagde ud med Hendes Majestæt Dronningen, sådan blev omtalt meget respektfuldt. Tillykke med dagen og kilo med Danmarksmødet. Og efterfølgende holdt han mikrofonen frem, når Vox Populi kæmpede for kongehusets ære og bestående med argumenter som de gør det meget godt. Vi har kendt dem siden de var børn. Det bliver meget dyrere med en præsident. Og prøv bare at se, hvad det kostede at hente der sats over i England til København. Med hensyn til kongehuset her skal der altså en udbredt uvidenhed, men samtidig en loyalitet i den danske befolkning. En loyalitet, der er så stor,
at gadens parlament, eller måske burde vi retligt kalde dem det der kongetro-segment for meget Ikea-segment, kakkelbord, billedbladet og dagmotærer-segmentet. En gruppe mennesker, hvis livsvilkår ligger fjernt for de vilkår, den danske kongefamilie og deres omgangskreds bolder sig i. Underligt. Men de mennesker forsvarer Margrethe og hendes familie til den sidste udstående. En paradoks af dimensioner. Folket, den del af det, der har mindst, forsvarer et system, som jeg tillader mig at sige, stiger fra skattekroner, arbejdspladser og velfærd, og klapper i hænderne som tak. Jeg skrev en kronik om det i Information i december sidste år, den jeg læser op for jer. Det var fordi kronprinsparret havde været på officielt erhvervsbesøg i Kina med danske virksomheder, som er kendetegnet ved, at de også udbredt meget af den private omgangskreds af familien fra Vælgeborg. Georg Jensen, Lego, Danish Crown, Arla, Copenhagen før Fritz Hansen. Som sædvanligt var det tordenskjold soldater og kongehusets største sponsorer af private tjenesteydelser og modeartikler, der stod i forreste geled, da kronprins Frederik og kronprinsesse Mary i den forgangne uge aflagde officielt besøg i de to kinesiske byer, Hongkong og Beijing. I det officielle program forud for besøget skrev hoffet: Hans kongelige højhed kronprinsen og hendes kongelige højhed kronprinsessens besøg vil have fokus på erhvervs- og kulturaktiviteter, som har til formål at styrke de bilaterale relationer mellem Danmark og Kina. Underforstået, turen til Kina skulle blive kleinere i kassen og skabe vækst i Danmark. Men er det nu også, det forholder sig? Hvis man gør sig den ulejlighed at grave lidt i de deltagende virksomheder bagkatalog, er der ikke meget, der syder på, at det kongelige besøg i Kina kan skabe vækst i Danmark. Eller håbe de mange tusinder familier, der i år var fra jul i selskabet frygten for at skulle forlade hus og hjem på grund af arbejdsløshed og finanskrise. Når man løber det kongelige besøgsprogram igennem, kan man læse, at kronprinsparret på sin første del af turen skulle besøge den danske smykkevirksomhed Pandoras nye butik i indkøbscentret Husan Place i Hongkong, og derefter det danske smykke- og designfirma Georg Jensens butik i IFC Mall i samme by. Det må siges, at der er noget af en tilsnigelse at kalde Georg Jensen for et dansk smykke- og designfirma. I november solgte kapitalfonden Accel det danske klenodie til et selskab med base i den arabiske diktaturstat Bahrain for 809 millioner kroner. Accel havde haft kontrol med Georg Jensen siden 2001, og i 2007 flyttede den største del af smykkeproduktionen fra Danmark til Thailand, hvor lavtlønnede sølvsmed kunne sikre et større udbytte til kapitalfondens ejere. Heller ikke Pandora kan smykke sig med at skabe produktion i Danmark. Firmaets charme og ringe blev fremstillet i Thailand, og selvom Pandora på et tidspunkt toppede børsindekset og gjorde personer som Casey Jesper til milliardærer på papiret, så bristede smykkeboblen i sådan en grad, at Finanstilsynet i januar i år så sig nødsat til at melde firmaet til politiet. De kongelige trofaste følgesmænd og officielle besøg i udlandet Lego, Arla og Danish Crown er heller ikke udskilt for at knække arbejdsløshedskurven i Danmark. Og der er vist ikke mange tegn i sol og måne på, at de vil gøre det efter den kinesiske visit. Arla har godt nok hentet en stor kinesisk ordre på langtidsholdbare mælk hjem til danske og svenske andelsbønder. Men det er ikke danske mejeriarbejdere eller andre af landets 167.000 ledige, der får glæde af den OT-ordre. Derimod er der grund til at sige Philippe Dankarter i Nordtyskland. Allerede i november på nyhedsbrevet Økologi og Erhverv fortælle, at det var et af Arlas nyindkøbte mejerier i Nordtyskland, der var udset som afskibningskanal for langtidsholdbare mælk til det kinesiske marked. Her har lokale fødevareskandaler bevirket, at landets voksne elite er klar til at betale helt op til 30 kroner for en lille langtidsholdbar mælk for andelsbøndernes overskudsproduktion. Heller ikke Arlas administrative medarbejdere kan se lyset ved fremtiden trygt i møde, selvom pengene fosser ind i mejeriselskabets kasse. I 2008 blev 140 stillinger af regnskabsafdelingen flyttet til Polen, og i en pressemeddelelse fra maj i år, hvor det blev oplyst, at yderligere 250 administrative medarbejdere kunne se vejviserne efter fortsat beskæftigelse, sagde Arlas administrerende direktør Peter Thun. Vores omsætning vokser, og den vækst vil fortsætte,
Men det er vores ansvar over for alle andelshavere og øvrige mælkeproducenter, som investerer deres mælk og penge i Arla, at vi forstår at øge omsætningen betydeligt hurtigere end omkostningerne. Vores internationale konkurrenter er blevet hurtigere til at omsætte idéer til handling, og derfor trænger Arla til at få en mere struktureret og forenklet måde at arbejde på. Det er det, der er formålet med denne beslutning. Også Danish Crown har gang i salg i Kina på svinekød af høj kurs. Men selvom de kinesiske forbrugere er klar til at sætte tænderne i både ører, tryner og tæer, er det ikke danske slagteriarbejdere, der får glæde af de mange alternative udskæringer. Inden for få år har slagterivirksomheden sendt 7.000 danske arbejdspladser til udlandet. Senest fra Esbjerg, Sæby og Hadsund, hvor 700 slagteriarbejdere har måttet aflevere deres kødknive og sikkerhedshandsker til kolleger i Nordtyskland og Polen. Det er også på nakkerne, at fremtiden skal stå for produktionen af de danske møbelklassikere fra Fritz Hansens AS. Efter 140 år lukker og slukker firmaet for produktion i Danmark og sender syveren og myren til Polen, hvor både æg og svane allerede bliver produceret. Som det er sædvanen på de kongelige erhvervsfremstød, stod der også Lego på programmet i Kina. Men selvom den verdens børn og deres forældre igen har fået øjnene op for de geniale klodser, er det ikke ledige hænder i Danmark, der kan klare over miraklet i Lego. En stor del af produktionen er allerede flyttet til Tjekkiet og Mexico, og netop nu undersøges mulighederne for yderligere udflytning af produktionen. Og her står Kina og nabolandene i Asien øverst på ønskelisten. I min bog beskriver jeg det nære forhold mellem visse dele af det danske erhvervsliv og kongehuset, og om hvordan medlemmerne af den kongelige familie villigt agerer reklamesøjler for de virksomheder, der finansierer deres fritidsaktiviteter og garderobe. Sådan var der også på turen til Kina. Georg Jensen, der har foræret af kronprinsesse Mary en uge til 110.000 kroner, fik kongeligt besøg i deres butik i et shoppingcenter. Og det gjorde et modeevent på København før brillefirmaet Lindberg og hovedattraktionerne også. De to firmaer er begge kongelige hofleverandører og lægger på deres hjemmeside ikke skjul på, at de venligt forsyner kongehuset med henholdsvis pelse af mink og letvægtsbriller med stil af titanium. Der er i det hele taget ganske nære bånd mellem firmaerne og de kongelige reklamesøjler. Især kronprinsesse Mary viser sig vildt frem i sponsorprodukter. Således også i Kina, hvor hun vægen tro havde fået plads i kuffert til en kreation fra veninden og yndlingsdesigner Malene Bjørk. Men selvom prinsessen så yndig ud i sin koboldblå kjole, skaber den kongelige catwalk i Østen næppe job i Danmark. IC Companies, der ejer Malene Bjørk-brandet, får ifølge sin årsrapport fra 2010 til 2011 69% af kollektionen produceret i Kina, 18% i det øvrige Asien, og de resterende 30% i Rumænien. Lageret, ja, det har firmaet flyttet til Polen. Den her kronik, den kom i information til kongehusets fokus på erhvervslivet skaber ikke job. Jeg har oprindeligt kaldt den URA outsourcing og sendt den til Jyllandsposten. Fordi jeg har sådan lidt med på samme måde, som når jeg synes, det er også svært at Arla reklamerer for økologisk mælk, de kun gør det på de økologiske kartoner og ikke på den konventionelle mælk. Jeg vil godt ud til de folk, som har en anden holdning. Så derfor vil jeg, at det gør op og sende det til Jyllandsposten. Men de skulle ikke have noget af at trykke det her. Jeg sendte så efterfølgende til Berlingske Tidende, og det var det samme. De takkede også nej. Det var ikke noget, man ønskede at omtale i avisen. Endelig hugget information på, men de ændrede dog overskriften. Men det er så, hvad det er. Men når man så kigger på det her, jeg synes jo, det var ganske relevant at skrive den historie om at kongehuset, som gæsterne i Gades parlament vil sige, at de gør så meget godt for Danmark, at de sørger for, at der kommer ordre hjem til Danmark, og fortæller om, hvad det egentlig er for nogle virksomheder, de står i spidsen for, og hvad det er, de virksomheder, de bedriver hjemme og ude i verden, og hvad det er, der sker efterfølgende. Hvis man kigger på det materiale, der bliver sendt ud fra Udenrigsministeriet til virksomhederne i forbindelse med optakten til sådan en kongelig erhvervsdelegation, så står det altid udtrykkeligt som en af de øverste punkter, hvis det handler om tredjeverdensland, man har ud til, og det er mest tredjeverdensland, man har ud til, fordi det er jo lidt underligt, ikke? Men der står altid, delegationen får mulighed for at undersøge muligheder for outsourcing af arbejdspladser. Det er altså det, vores kongehus står i spidsen for, det er at eksportere arbejdspladser til udlandet. Imens
krasser prisen her hjemme i Danmark, og den almindelige danske. Men Margrethe og hendes familie, de fortsætter med at klø erhvervslivet og erhvervslivet i ryggen. Især den del af familien, eller af erhvervslivet, som begæver kongefamilien med dyre gaver, eller stiller gratis fly, sejlskibe eller luksussommerhus til rådighed for familien. Men det bliver også ret modtaget og accepteret af mange i kærens segmentet, fordi der er nogle gode billedreportager som regel i billedbladene og i de små aviser, når kongefamilien har været på rejse i udlandet. Det bliver også godtaget af dronningen, og hans familie fortsætter at leve overhandlingsbanen på skatteydernes vegne, mens de store sviner med CO2 og offentlige ressourcer. Jeg må læse et eksempel fra min bog. En historie, som virkelig sætter majestætens misbrug af statens midler i perspektiv. Den 3. maj 2012 var den kunstinteresserede dronning inviteret til Skagen for at få en eksklusiv omvisning på udstillingen Krøg i Internationale Lys på Skagens Museum. Besøget blev betegnet som et privat og lukket arrangement, og at det var det, der var tilfældet, fik nogle af byens borgere følte, at dronningen ankom. Iført deres fineste pus og med håret sat havde forventningsfulde børn af institutionerne af Værsisborg og Børnehuset, Trændelvej og elever fra Brovandeskolen sad opstilling uden for museet for at hylde deres dronning med flag og hovedår. Men ifølge Skagen Avis blev de slet skuffet. Kl. 11.00 kørte dronningens nye Bentley op foran museets indgang, og da sikkerhedsvagten fra PET havde sikret sig, at ikke ventede regenten ubehagelige overraskelser, åbnede den medfølgende adjutant af bildøren, og dronningen hastede ud af Bentley og ind på museet. Et vink ved siden til og et blik over skulderen var alt, hvad den travle dronning havde tid til at ofre på de fremløbende undersøgninger. Selvom dronningen ankom til museet i sin nye engelske luksusbil, så havde hun ikke benyttet den hele vejen fra sommerresidensen i Fredensborg, men kun de sidste 2,6 km. Resten af turen fra Sjælland til Skagen var foregået af luftvejen i en Merlin EH-101-helikopter. Normalt blev helikopteren brugt til farvandsinspektion og redningsaktioner, og derfor må den før der dronningflyvningen gennemgå en mindre opbygning, så indretningen lever op til den DEP-standard, dronningen forventer. Det tog 2 timer fra helikopteren lettede fra græsplænen foran Fredensborg, slot til den landede i Marehallen ved Klitgården uden for Skagen by. De lokale kalder den smukke gule Patricia-villa fra 1914 Kongevillaen, og den har også tidligere tilhørt kongefamilien. Den blev opført af dronningens farfar Christian X som privat feriebolig, og blev i 1952 overtaget af prins Knud og hans familie. Huset var i familiens eje indtil 1997, hvor arvingerne drev Ingolf, drev Christian og prinsesse Elisabeth solgte til en fond på 9 millioner kroner. I dag er Klitgården bygget op som refugium for forskere, forfattere og komponister. Men da dronningen skulle se på kunst, måtte de kreative sjæle på refugiet affinde sig med, at freden og roen blev erstattet med højstøj og sømandshelikopter og Bentley's sportscylindrede motor. Bilen var blevet set i forvejen, så vi kunne være klar til at modtage Margrethe, når hun stillede af helikopteren foran familiens tidligere sommerhus. Og da dronningens besøg på museet i Skagen var over, og hun igen var blevet sat på den ventende helikopter, kunne bilen trille tomt tilbage til København. Det var ikke et usædvanligt stramt program, der krævede den specielle transport. Når man kigger i dronningens officielle kalender, kan man se, at der havde været rimelig tid til at gøre turen. Det seneste officielle arrangement, dronningen havde haft, var balkonscenen på Amalienborg på hendes fødselsdag den 16. april. I perioden fra fødselsdagen og frem til kunstudstillingen 17 dage senere, havde kalenderen været tom. Det var heller ikke fordi, der ventede dronningen et officielt aftenmøde hjemme i København, når hun tog helikopteren. I stedet for at lægge sig tilbage i Hvilested med det bløde flødefarvede læderantræk og nyde turen ned gennem Jylland. Det næste begivenhed i hendes kalender lå 5 dage frem i tiden, hvor hun den 8. maj kl. 18 skulle overvære Håndværkerforeningens medaljeoverrækkelse på Københavns Rådhus. Ekstrabladets journalist Jan Kørner har flere gange fået aktindsigt i dronningens forbrug af forsvarets flyvende assistance prisen på den. Og når han gør helikopterturen til Skagen op, så beløber den sig til svimlende 495.000 kroner, eller 110.000 kroner i timen. Helikopteren stod i hangar i Roskilde Lufthavn og stod oven i turen til Skagen, da
der tog 4 timer tur-retur, for at bruge minimum en halv time frem og tilbage mellem Roskilde og Fredensborg. Med et regnestykke er det ikke taget udgiften til ændring af helikopterens indretning og pris for standby-tid i Skagen. Når disse beløb lægges til rundt den halve million. Havde dronningen i stedet valgt at køre med sin Bentley i kulturen, havde det været billigere. For selvom den havde benzinsure og dimensioner, som kun kører 7 km på literen, så kunne der komme til Skagen tilbage igen for 2.200 kroner, og hvis man vandt den hurtigste mulighed og Aarhus og business blue class. Hvis hun var kørt nedenom, så ville turen have taget 6 timer hver vej, men kunne være gjort for kun 1.000 kroner. Dronningen har gratis brovis til Storebæltsbroen, og da hun ikke betaler hverken skat, moms eller afgifter, kan hun fylde Bentley en 96 liter store tank med superbenzin på kun 604 kroner. Hvis dronningen ville have optrådt så økonomisk som muligt, så kunne hun rent faktisk have set prøverbillederne, uden at belaste hverken sin egen eller forsvarets rejsekonto. Udstillingen, der var et samarbejde mellem Skagens Museum og den Hirschsprungske Samling i København, blev vist i dronningens egen by i perioden 20. november 2011 til 10. april 2012, kun 2 km fra Mecklenburg Slot. Men det kostede så 500.000 i stedet for. Men hvorfor accepterer vi, at kongefamilien opfører sig som... Jeg tror, jeg kom til. Da Lars Trier-Mogensen anmeldte min bog i Politikken, der skrev han blandt andet: at åbne det koster et kongerige, er som at træde ind i et korrupt afrikansk præsidentpalads. Et parallelt samfund af offentligt betalt krævementalitet, frås og dekadence. Margrethe, Frederik og de andre kongelige figurer lever inden for en del tidslomme, hvor skørlevede og vennetjenester betragtes som adelsmærker. Den store og stabile gruppe af danskere, der støtter ideen om monarkiet, vil sikkert kunne finde alle mulige krumspring for at undskylde kongefamiliens opførsel. Og det er så også det, de gør. Det gjorde størstedelen af dem, der sad i panelet i gadens parlament, og det gør, ifølge de mest royale medier i Danmark, 82% af befolkningen. Men hvorfor er det, de accepterer, at kongefamilien opfører sig som afrikanske diktatorer? Prøv at lave den forestilling, vende den om, hvis det kommer os for øre, at det var en præsident fra en afrikansk stat, der tog sig de samme friheder som dronningen og kronprinsen og kronprinsessen og prinskemændene, de gør, så vil vi omgående svare igen med at fratage landet al udviklingsbistand fra den ene. Måske endda også få FN til at boykotte landet og i hvert fald indføre nogle sanktioner. Men det gør han. Det sker ikke i Danmark. Det må vores dronning og hendes familie gerne. Og hvis vores politikere, et andet eksempel, udnævner venner og bekendte til betroede stillinger eller modtager gaver og tjenesteydelser, der på den ene og den anden måde kan bringe dem i et afhængighedsforhold til giverne, så klart gælder det. Den slags bliver kaldt nepotisme, bestikkelse og betragtet som moralsk forkasteligt og ulovligt. Personer, der praktiserer det, bliver betragtet som uegnet til at repræsentere vores land. Det står overhovedet ikke til debat. Hvorfor er det så lige, det går an, når det er med bredere erfaring, der gør det? Hvorfor er det, at de selv og deres omgangskreds kan unddrage sig lommer, kan begå ulovligheder, som andre mennesker, almindelige mennesker, var blevet straffet for, hvis det var os, der havde gjort det? Jeg skriver min bog om en af de meget tætte forbindelser, kongehuset har, Bernd Riese, som er bryggeridirektør nede på Harbos Bryggerier, discountbryggeriet nede i Skælskør, blandt andet Bjørnebryg, og discountbryggerier. Men hvor man også har fået den fine idé at være storsponsor for kongehuset. Jeg ser på Prins Frederik og hans fars sejlsportsinteresse. Der har man i løbet af de seneste år investeret i 3 både til de 2 sejlglade prinser. En drage og 2 far 40 både. Far 40 det er sådan noget, hvis man er super
superjet eller overklasse i Middelhavet, så sejler man den type båd. Dem har de købt 2 af til kronprins Frederik. Til gengæld blev Bernd Riese og hans hustru nu inviteret med til hofballer. Første gang var kronprinsen blev gift. Og kongejagter med prins Henrik. Og hvad det ellers er interessant begivenheder på slottet. Oven i køben, så er de også blevet konge op. Det har jeg måske bemærket, at de kommer med en netto og tager en bjørnbrug op, eller nu også kommer konge op. Det er jo ikke sådan at kimse af. Bryggeri, eller marketingchefen fra et banebryggeriet i Odense, som var med i Ganske Parlament, han var sådan lidt svær. Jeg talte lidt med ham inden i udsendelsen, og der var ikke sådan frygtelig begejstret for kongehuset, men på den anden side kunne han heller ikke helt tillade sig at kritisere dem, fordi, som man siger, vi er godt nok kongelige hofleverandør, men vi er det næstfineste leverandør til det kongelige hof. Der er jo sådan en graduering ved det. Kongelige hofleverandør, så er man helt oppe i toppen. Er man leverandør til det kongelige danske hof, så er man inde i varmen, men det betyder ikke, at man sidder og drikker albanipilsner på almindelig måde. Man drikker heller ikke Harbo, viste sig på et tidspunkt, da man kom til at fotografere på kronprins Frederik, hvor han var iført sit sejlertøj, og stod Harbo overalt, men han havde en tuber i hånden. Men så meget af det. Det giver altså adgang til de bonede gulve. Og Bernd Riese, han havde for nylig 70 eller 40 års jubilæum som brygger nede i Skælskør. Og i den forbindelse så stod erhvervsavisen jo spændt for at skrive pænt og venligt om ham. Jeg skriver rigtig grimt om ham i den her bog. Jeg fortæller om, hvordan han har forurenet vandet ude for Skælskør, hvordan han har udledt ting fra spildevand fra bryggeriet direkte ud i Storebælt, hvordan han har kastet slam fra produktionsanlæg ud på nogle marker og en masse andre ting, hvordan han har sørget for, at en turistattraktion i Skælskør, en sporvognsbane, som kørte fra en gammel remise ned til havnen, hvordan den er blevet lukket, og jeg siger ikke, at han har noget med det at gøre, men remisen, den brændte også lige pludselig meget passende, fordi da vi har på bryggerierne gerne have helt plads på det sted, hvor den lå. Så det var meget passende, den brændte. Så nogle typer blev omtalt fint, og de blev især omtalt fint, når de har jubilæer. Se på Fritz Schur, som er en ledersmand, som er tæt på dronningen. En ledersmand, som sender sms'er til konfliktramte stewardesser og piloter om, at nu skal de altså gøre, som ledelsen siger, og som Fritz Schur siger. Og så kunne man selv også gå tilbage til Ebbe Møller og se, hvordan han har udnyttet sin gode og varme forbindelse til dronningen og til at med den bog. Og så er det også med Bernd Riese nede fra Skælskør. Jeg læste den første portræt, jeg læste af ham, det var i Børsen. Og jeg tog avisen og hyldede gennem samtalekøbet, efter jeg havde læst det. Det var simpelthen så rosenrødt, og man fik at vide, hvor stor en mæcen han var, hvor dygtig han var, og fantastisk en erhvervsmand han var. Sådan var det hele vejen igennem. Så faldt jeg pludselig over. Jeg er så ubeskeden til at google mig selv hver dag, og se, hvad der er skrevet rundt omkring. Og så en dag, så fik det den her poppet op, at jeg var nævnt i Berlingske Tidendes portræt af Bernd Riese. Bryggeren holder dampen op og stod. Jeg tænkte, for satan, nu får jeg virkelig over fingrene. Men så nede under billedet, så var en billedtekst, hvor der står, Harbos Bryggeri og dermed Bernd Riese hører til blandt erhvervslivets mest gavmilde givere til det danske kongehus. Han har købt 3 sejlbåde til prins Henrik.
folk de går ind og planker direkte, fordi jeg har skrevet omkring kunden. Men i det her tilfælde, synes jeg, det var rigtig godt, fordi han skriver nemlig Harboes Bryggeri og dermed blandt Grise hører til blandt erhvervslivets mest gavmilde givere til det danske kongehus. Selskabet har ifølge bogen Det koster et kongerige bag om kongehusets penge og privilegier af forfatteren af Tøvsgaard købt 3 sejlbåde til en samlet pris på 5 millioner kroner. Modtagerne var prins Henrik og kronprins Frederik. Bert og Kirsten Grise kommer jo til fester i kongehuset. Sådan. Det er næsten det hele værd. Altså, grunden til, at jeg har skrevet... Hvad var det for en avis? Det var Berlinger. Det var Berlinger. Det kan jo ikke være bedre. Vi har ikke skrevet kronikken, eller trykt kronikken, men de skrev det her. Og det var jo faktisk ideen med grunden til, at jeg skrev det her. Fordi jeg var så eventuelt træt af, at hver gang man læste om kongehuset, så var det lyserød glasur, der var udenom. Aldrig nogen kritik. Og hvis der var nogen kritik, så var det sådan en kritik, der gik på, at de så færdige ud i den ene eller den anden relation, eller at Willemann skrev om nogle kvinder, kronprinsen havde svigtet på et tidspunkt og lignende. Og så befandt det sig, lige bortset fra Ekstrabladet og til dels også Information, som har valgt at lave kritisk kongehusjournalistik, men aldrig prioriteret, synes jeg, det er et stofområde, der bliver vægtet højt. Altså, havde vi haft en præsident i Danmark, så havde det jo været fuldstændig anderledes. Så havde man på hver enkelt redaktion rundt omkring i landet haft journalister, der ikke havde haft andet til opgave, end at sidde og være revisorer over for, hvad præsidenten foretager sig, og hvordan man forvaltede de betroede midler, der også stiller ham til rådighed. Men sådan er det ikke her i Danmark. Det er pænt, og det er kantefloss, og det er med lyserød glasur det hele. Så det må vi prøve at ændre på. Og derfor gik jeg i gang med at skrive den bog. Og jeg gjorde som det første, kontaktede Hoffmann, og sagde, at jeg går i gang med den her bog. Og det bliver en bog på journalistiske præmisser. Og jeg skriver den på nøjagtigt samme måde, som hvis det havde været F.L. Schmidt eller Danfoss eller Linje, der havde valgt at lave et journalistisk portræt af. Kuglegrave, jeg har prøvet at trække alle ting frem i lyset, både positive og negative ting. Så det skal I bare vide, men I får lov til at svare på det hele. Vi lægger det helt frem, og I kan svare på det hele. Det sagde hofmarskalen, det kunne han da godt se. Et kongehus i 2012-13 skulle naturligvis kunne stå for et journalistisk kasseeftersyn. Og Lene Balleby, informationschef i Hoffmann, som jeg har været sammen med for mange år siden i anden sammenhæng, var også meget positiv over det, og sagde, selvfølgelig skal det, og jeg skal nok sørge for, at du kommer til at tale med de personer. Du kan også få lov til at tale med kronprinsen, hvis du vil. Det lyder rigtig godt. Og så jeg gik i gang. Men der er sket ikke noget inden fra Amalienborg. Jeg kom godt nok på sådan en fælleskalender med Hofmarskal, så jeg kunne se, hvornår han havde møder, og hvornår jeg havde møde med ham. Men jeg kunne så også se på det elektroniske, at det blev flyttet hele tiden, de der møder, der var mellem Hofmarskal og mig. Og det var altid, fordi så var der lige kommet et eller andet op. Så var der lige sket et eller andet, så fik man lige besøg af den, og så var der lige død en eller anden kongelig person et andet sted. Til sidst, da man havde forhældet det i noget, der minder om godt og vel et halvt år, ringede jeg til hospitalet i Balleby og spurgte, skal jeg ikke betragte det her som et nej? At I alligevel ikke kan være med? At I alligevel ikke er åbne? At I alligevel ikke kan holde til et kritisk journalistisk kasseeftersyn? Bliver jeg ikke nødt til at skrive det? Jeg vil da godt betragte det som man ikke kan deltage, fordi jeg ikke tid. Det var også det, Hofmarskal altid sagde. Selvfølgelig vil være med, ikke lige i øjeblikket. Det har vi ikke tid til. Det samme oplevede jeg i centraladministrationen, når
selvfølgelig er der åbenhed i forvaltningen, og selvfølgelig kan man få aktindsigt, hvis det ikke handler om private forhold. Men sjovt nok, man søger aktindsigt. Og det var faktisk lige meget hvilke aktindsigt jeg sendte afsted, så handlede det enten om kongehusets private forhold, når der fik et afslag, eller at det optrådte som en del af statsstyret. Så det kunne jeg heller ikke få. Det krævede også en kæmpe stor identifikationskrav til de sager, jeg ville have. Jeg skulle kunne gå næsten ned på journalnummer og sige, at jeg skal se det akt. Men alligevel fik det. Jeg søgte blandt andet aktindsigt i grevinde Alexandras årpenge, som vi fik efter sin skilsmisse med Joachim, hvor hun får godt af 2 millioner kroner om året til sin død. Og vi gerne se, hvad det var, der lå til grund for det, og bad om at få det lagt frem. Det er lige blevet omtalt i Ulrik Dahlin på Information, har de lavet en opgørelse over aktindsigter og syltede aktindsigter i statsministeriet. Og der er min, den der mest syge. Jeg fik den 3 måneder efter, og vi kunne få udkommet. Så kunne du tage den her selv, og så havde de så streget alt over med sort tus. Så der var ikke andet end de, jeg kunne finde på nettet, hvor der ligger kommentar til noget. Så sådan er det. Men sådan et system lever vi under, og sådan et system accepterer vi. Og det er jo det, vi skal debattere i aften.